Hej, jeg tænker i den her video at vise, hvordan at du tager Biminella hoftesæde på, så det er placeret rigtigt på din krop, og så det føles rigtigt for dig og dit barn. Du starter med at åbne bæltet, og så er det utrolig vigtigt, at hoftesædet bliver placeret over hoften. Det må aldrig sidde på hoften, fordi så kommer det til at gøre ondt. Ja, 2 sekunder skal. Så sætter du bæltet rundt her om taljen, plejer jeg at gøre det her. Det må ikke være for stramt. Det må heller ikke være for løst. Der skal være en lille åbning, så det kan justeres ned. Ja, du skal nok komme op, skat. Brug det ekstra klikspænde som en ekstra sikkerhed. Og juster til den side, du ønsker. Så justerer du lige lidt ned, så det kommer til at sidde på livhvilen. Og så er du klar til at tage din lille bassemand eller bassepige op. Igen, juster lige en ekstra gang, så det føles rigtigt. Slap af i dine skuldre og din ryg, og bare være helt ergonomisk korrekt i kroppen, og lad sædet tage vægten. Og så er du ellers klar til at bære på din guldklump. Husk, det skal føles behageligt. Det skal lige være over hoftebenet, lige lidt under taljen, så det er faktisk i livvidden på din krop. Jeg håber, at det giver mening. Og så håber vi, at dit hoftesæde kommer til at bringe så meget støtte og glæde med sig din vej. Ha' en dejlig dag. Kan vi sige hej hej?